Hvad er det for en kjole? Vil du køre, eller skal jeg? Jeg kører. Nu får du det til at lyde, som om jeg ikke vil køre. Det er overhovedet ikke. Det er helt fint. Det er så fint. Det er så fint. Jeg er Rolf. Dina hedder jeg. Jeg er kødkælder. Mark. Hej. Maja vil have en baby, du. Hvad med Annette? Jeg synes ikke, jeg er rigtig klar. Nej, du er 43. Skal du have det der på? Hvorfor tager du ikke det der sommersæt på, jeg har givet dig? Jeg kan ikke tage jakkesæt på. Altså, det er jo alt for varmt. Er det varmt? Nej. Jeg skal bare direkte hjem og lave pøller. Det skal jeg også. Hvordan går det med skilsmissen? Altså, en ting er, at det aldrig bliver til noget. Ikke? Vi må heller ikke snakke om det, eller hvad? Han vil bare gerne gøre det ordentligt. Vil du se Ellen. min lysekål? Ellen, stop det. Hold op med det der. Vand er godt, ikke? Ja, efter det her lille intermezzo, så vil jeg da rigtig gerne bede om mayonnaise. Du ved godt, at Eva er gravid, ikke? Ja, jo. Jo. Ja, men det er jo ikke gravid på den måde. Hvorfor tror du, jeg skal holde tale? Fordi jeg spurgte dig til Dinas polterabend, om du skulle sige noget, og du sagde ja. Jamen, jeg kunne godt lide den. Den mindede lidt om en Talbords Jeltsin holdt en gang. Lidt samme stil. Det gør han simpelthen bare ikke, det der. Jeg har jo bare lavet alle mine problemer selv. Derfor kan du godt være ked af det alligevel. Held og lykke, ikke? Jamen, tak.